Hej, jeg hedder Henning Mølholm og er tovholder for iværksætterigruppen. Formålet med iværksætterigruppen er at koble iværksættere sammen med specialister, mentorer, for dermed at understøtte iværksætterens virksomhed. På de events, vi afholder, får iværksætteren mulighed for at drøfte sine udfordringer med en mentor, specialist, alt inden for økonomi, jura, marketing, strategi og ledelse. Og selvfølgelig noget mere netværk. Du skal være medlem af iværksætterigruppen, fordi det er en enestående mulighed for at udvikle din virksomhed og netværke med andre iværksættere. Mit navn er Jens, og jeg er tovholder for ESG 9220-gruppen. ESG er super relevant for de fleste medlemsvirksomheder i netværket, da det i større eller mindre grad er noget, alle kommer til at skal forholde sig til. Medlemmerne i ESG-gruppen spænder egentlig forholdsvis bredt. Vi har alle lige fra rådgivende virksomheder til uddannelsesinstitutioner, og ikke mindst dem, det hele handler om, nemlig SMV'erne, som sidder og kæmper med deres egen ESG-rapportering og hvordan de lige skal gribe den an. Måden vi arbejder på i ESG-gruppen er, at vi afholder ca. 6 arrangementer årligt. På hvert arrangement der tager vi udgangspunkt i et tema. Det kunne være noget grøn finansiering, det kunne være ESG-indhold herunder for eksempel dobbeltvæsentlighedsanalysen. Det kunne også bare være, hvordan den enkelte virksomhed, vi nu tager ud og besøger, hvordan de har grebet hele deres ESG-rapportering an. Anden del af sådan et arrangement er så typisk, hvor vi har lidt dialog, og vi netværker med hinanden, og ikke mindst sparer på kryds og tværs af virksomhederne, der er repræsenteret. Så vi ligesom kan bruge hinandens erfaringer i det her ESG, som jo er nyt for de fleste. Du skal være med i ESG-gruppen, fordi det er alle tiders mulighed for at få indblik i det her nye fagområde, som vi alle sammen kommer til at skal forholde os til, og som kan sikre, at I kan drive jeres virksomhed i fremtiden. Jeg hedder Iben, og jeg er tovholder for attraktive arbejdspladser. Vi er en arbejdsgruppe, hvor vi gerne vil afholde arrangementer for det brede netværk, hvor vi kan sætte fokus på, hvordan man kan skabe en attraktiv arbejdsplads. Jeg drømmer om, at vi kan fylde hele den her hal med sundhedsinteresserede personer, som godt kunne tænke sig at blive klogere på og blive inspireret til, hvordan man kan skabe en attraktiv arbejdsplads, samtidig med, at vi bevæger os sammen. Du skal være med i gruppen, fordi du reelt interesserer dig for de forskellige aspekter inden for sundhed i arbejdslivet, og fordi at du gerne vil være med til at bestemme agendaen for, hvilke emner vi skal tage op i gruppen. Jeg er Susanne Ørnbo. Jeg er tovholder for Energi- og Miljøgruppen i 9220-netværket. Energi- og Miljøgruppen, der dyrker vi selvfølgelig temaerne energi og miljø, men jeg ser det også som et netværk i netværket, hvor vi simpelthen kommer et spadestik dybere ned under hinanden og lærer hinanden bedre at kende og kan bruge hinanden til sparring og idéer. Energi- og Miljøgruppen er et godt sted at være, hvis du gerne vil have fingeren på pulsen af med, hvad der rører sig inden for energi og miljø i 9220-området. Vi er mere end 20 medlemsvirksomheder. Vi er forskellige, er fra den lille til den store, til den, der sådan lige er lidt på kanten af, hvad man tænker energi og miljø. Men det er alle sammen nogen, der interesserer sig for energi og miljø. Og vi mødes cirka hver 6. uge i 2 timer. Skiftes til at mødes hos hinanden, som man er vært, og får lov til at præsentere sin virksomhed. Men vi slutter altid af med at have en bord rundt, faktisk i en times tid, hvor at den enkelte fortæller om, hvad der rører sig på mit bord lige nu vedrørende energi og miljø. Og så får vi sparring om det. Og du skal være medlem af Energi- og Miljøgruppen, hvis du gerne vil nørde energi og miljø, og hvis du gerne vil have et større netværk iblandt os. Mit navn er Christoffer. Jeg arbejder i Himmerland og er tovholder for talentgruppen. Formålet med talent er at sikre den næste generation i erhvervsnetværket. Og det gør vi igennem relationer, samarbejde og sparring. Det talent handler om, det er de virksomheder, vi arbejder i, vores karrieremuligheder og den udvikling, vi løbende tager sammen. Talentgruppen består af 20 forskellige virksomheder fra vidt forskellige brancher, og det gør det virkelig sjovt, når vi mødes. Er du en del af den næste generation, og savner du et personligt netværk, hvor talentet er at udvikle sig og have det sjovt, så kom og vær med hos os.